Velkommen her til vores charcuterie. Det her, hvor vi får grisene hjem, når de er slagtet, og vi skærer dem og ordner dem. Og meget af det, vi også gør, det er at salte og modne mange af de stykker gris, som vi skærer herude. Og jeg vil lige slå et slag her, når det er jul, for nogle af de produkter, vi laver, som hænger langs i modningsrummet, og som man kan tage med hjem og stege. Og det er blandt andet bacon her. Og bacon, det laver man typisk af brystet for grisen. Det der sker med vores bacon her er, at vi tørsalter den med en masse krydderier, og så ryger vi den, og så hænger vi den i modningsrummet. Den hænger derinde i 3, 4, 5 måneder nogle gange, før vi faktisk skærer den ud til de her baconstykker, som I jo kender, som vi sælger i små portioner. Den lidt mere sydeuropæiske pendant til bacon er jo pancetta. Pancetta er også bryststykket for grisen. I kan se her, der har ribbenene siddet her. Men den ryger vi ikke. Den bliver saltet, tørsaltet igen med en masse krydderier, fennikel, salt og peber, og hænger i modningsrummet i 5 til 8, nogle gange et år faktisk, før vi skærer den. Det kommer sådan lidt an på, hvor fed den er. Den er også virkelig dyb og intens i smagen. Sidst og ikke mindst, så laver vi guanciale, som også er en italiensk udskæring, og den laver man af kæbesnitten på grisen. Og den her gris her har jo været enormt stor. Normalt er en kæbesnit ikke helt så stor. Den er virkelig flot, den her. Og det er samme procedure, tørsaltning med krydderier, meget få krydderier. Og den hænger faktisk op til et år eller endnu mere inde i vores modningsrum, før vi skærer den. Det er jo alle sammen smagsintenst kød, fordi det netop får tid. Det bliver tørsaltet, det hænger lidt her. Og så kommer det selvfølgelig også fra grise, der vokser langsomt og som sætter noget helt fantastisk fedt. Så man skal ikke være bange for de her fedtstykker her. Det smager fuldstændig fantastisk, når man steger det. Lav varme, steg det af, brug fedtet til noget andet. Men i hvert fald, jeg vil lige slå et slag for de her 3 produkter. De er alle sammen super gode at stege til leverpostej eller til noget andet på julebordet, og giver simpelthen så meget varme og smag til den mad, man laver.